Klokken er vel lige omkring 9 om morgenen. Det er lidt sent at komme afsted. Og har vi Ponferrada. Solen der er ved at stå op. Og byen. Det er lidt svært at se her, tror jeg. Fordi solen lige skinner, men når man nu kigger her, så har vi så indgangen. Og så har vi kirken. Der har vi så storkeræderne, de traditionelle storkeræder, som er der stort set alle vejen. Det må være dejligt, når man sådan kan se storkene om foråret.